Hej, velkommen til. I dag så spiller vi med CSGO, og ja, runden var allerede begyndt, men jeg først lige kommer ind, og derfor spiller vi fra noget. Og vi kan gå i gang, og jeg håber, I har set min edition 1 af CSGO. Hvis I undrer lidt over det, så gik der lidt kuk i den, fordi det var lige vendt lidt på hovedet i det hele. Den synes jeg så godt. Jeg håber, den her kommer til at gå godt. Ja! Jeg får noget liv nu. Det er ikke godt. Snak. Nå, så det er. Så ses vi i gang næste runde, så det vil sige, vi ses nu. Så er vi tilbage. Og ja, så de vandt så runden, og det var meget godt. Jeg synes, det er en ny runde. Ja, det giver god mening. Der går det godt. Der er allerede en, der har gået derhen, og han døde, så det er ikke så smart. Og så står vi her. Men igen. Eller her. Jeg vil ikke helt med. Ja. Nå, det er selvfølgelig. Nu der ligger bomben. Det er meget godt. Så har vi styr på, hvor bomben er. Vi skal være beskyttet. Det er lige... Jeg skulle ikke have fundet, at det er et rummet her. Der er det. Så er det frem, det gør vi. Så er det frem, så er det der. Det gør vi der. Det er det. Det gør vi lidt. Det er godt klart. Har I to lavet med til sidste? Ja, så er vi tilbage, og ja, undskyld den sidste video sluttede så dårligt. Ja, jeg skulle lige have en lille søsterspånd. Og der er meget lag i nu, synes jeg. Jeg håber ikke, vi kunne se det lag der, fordi der kom lidt kæmpe lag der. Ja. Jeg plejer normalt gerne at være god til den første runde med forskellige. Der er normalt gerne at være det bedste. Jeg ved ikke. Det er det, der bliver sjovt der. Det der. Åh mand, og så døde jeg. Ja. Vi ses i næste episode, så vi ses nu. Så er vi tilbage. Og den anden, den sluttede lidt underligt, men... Ja. Fint nok. Det kan vi, det vil jeg lige. Okay. Jeg gør det der. Er vi her igen? Og nu skal vi begynde om. Vi smadrer den, og der er den anden der. Vi smadrer den i den lille røde der. Vi smadrer i deres lille røde. Det der, der kan få lavet det shoot. Det kunne være så godt. Godt. Det var lige noget helt lige der. Og han der Axel, han er rigtig dum. Nu er han rigtig god. Hvad? Man kunne ikke se ham. Det der, det må I indrømme. Det der, det var helt. Ja. Det var bare helt. Og det så I altså godt. Det var helt. Det er hack. Det var meget hack det der. Så
først, fordi vi han har backs, det var ham der backsy. Kan nå det altså. Altså her er det, vi skal back. Den der er det lige gang. Jeg er stående med den her. Nej, flashbang morgen. Jeg hader flashbangs. Jeg kan se den der, okay? Nå. Wow. Haha, dej. Det kan lige ham der. Det er min første kills. Så blander vi dem. Og så er det blandet. Det var da en god idé, den der blandede der. Det er ikke lige, hvor vi skal stå. Det går ikke dem. Det er... Vi kan se den her. Ja, vi vandt med han. Nej, det har en ryggranater for aktie. Aktie. Det er det lille granat. Den der og... Molotoven. Så er vi godt gear. Så er vi gearet nok til at kunne hele det her. Nå, jeg synes det nu. Jeg synes det er der. Nå, vi taster. Jeg taster lige det nu. Hvad er det dog? Hvordan kan du se om hunderen? Det. Der var det til solen. Det var der han var. Så fandt jeg så også ud af det. Vi ses. Vi slutter bare selv i en episode her. Ikke også? Så ses vi. Der var nu.